så den her jakke fra Saks Pots og tænkte, fuck, den er den fedeste jakke, jeg nogensinde har set. Men den koster selvfølgelig ret mange penge, og jeg tænkte, kunne man ikke godt lave det selv? Så det er, hvad jeg skal forsøge på i den her video. Lave min egen Saks Pots tie-dye jakke. Jeg har nemlig købt en hvid, simpel dunjakke, som man siger, fra Zalando, men fra Bershka. Og så har jeg allerede i forvejen en lyserød lilla-agtig farve og en blå. Og så vil jeg faktisk gerne have haft en helt sådan lys gul og en helt lys grøn. Så det kommer til at blive lidt spændende, det her projekt. Jeg skal nemlig forsøge at gøre dem her lysere, end de er i virkeligheden. Og det samme også med den her, der vil jeg også gerne have lysere. Så det bliver lidt mere sådan pastelagtigt som jakker. Yes. Så vi skal have lavet nogle... Vi? Hvad jeg snakker med? Det er lørdag aften, når jeg sidder på mig selv. Men jeg skal have lavet nogle... jeg tænker nogle små skåle, hvor at de her væsker så er i. Og så vil jeg så ligesom bruge det, i stedet for at... putte det direkte på, da jeg så tror, at farven kommer til at blive lidt for kraftig og ikke så pastelagtig, som jeg gerne vil have. Men jeg håber, I har lyst til at følge med. Og måske bliver inspireret til at selv at lave noget. Jeg skærer lige nogle poser ud, for at jakken kan ligge på der, så vi ikke ødelægger gulvet. Så har jeg gjort nogle skåle klar her med vand i, og så har jeg tænkt mig at putte nogle få dråber af hver af de her forskellige farver i, og se hvordan det ser ud på den her gamle sok, som er blevet for lille, da det ligesom skal prøves af på stof. Det er selvfølgelig ikke det samme stof, men det er hvad jeg har. Så vi håber, det kommer til at gå. Ja. Jeg tænker op lige meget hvad, jeg skal se, hvordan det ser ud, så det kommer til at blive så lyst som muligt. Fordi jeg vil ikke have en alt for mørk jakke. Den skal være den der pastelfarve, som jeg virkelig ønsker. Nu prøver jeg i hvert fald at putte lidt på sokken her, og lad os se, hvordan den ser ud. Faktisk en rigtig fin pastelfarve, den har fået. Hey! Det skal nok blive godt, det her! Til at starte med, skal man gøre stoffet vådt, så jeg putter lige den her i vandhanen. Okay, så sokken ser faktisk sådan her ud med de fire forskellige farver, som er sådan blevet ret pastelfarve, bare ved at blande dem med utrolig meget vand. Så, nu går vi i gang. Jeg bruger gavebånd og starter egentlig bare for en ende af ved at lave sådan nogle små tutter her, hvor at jeg lige binder en knude, så den sidder godt fast. Så er den endelig færdig. Nu skal vi så til at putte farven på. Og jeg kunne godt tænke mig, at det bliver nogenlunde delt op, sådan så at halvdelen af ærmet er en farve, den anden halvdelen er en anden farve, og sådan nogenlunde. Sådan så at det ikke bliver sådan hulter til bulter, for så er jeg bange for farven, de sådan kommer til at mixe lidt for meget sammen og blive en helt anden farve. Okay, jeg har selvfølgelig fundet ud af, at farven faktisk ikke sætter sig så godt fast, og det havde jeg egentlig også regnet med, så det bliver sådan lidt for mild farve. Så nu putter jeg selvfølgelig lige lidt mere farve i igen. Sådan er det, vi må prøve sig frem. Jeg hælder det ud over, og så sådan prøver jeg lidt at sådan presse det ind i jakken. Og ja, jeg rykkede ud på toilettet, for det blev simpelthen for meget... farve og vand over det hele, det tror jeg sgu ikke. Easy, easy. Nu bliver det bedre. Rigtig pastelfarve. Presses ind i jakken. Det bliver mega godt. Prøv lige at se det der. Pas på med at have farvede hænder for f.eks. gul, og så pres det oven i det pinke. Fordi så bliver farverne mixet sammen. Lige nu står jeg bare og holder den oppe, for farverne ikke bliver alt for blandet sammen. Så fik jeg da også endelig taget mig sammen til at gøre vores badeværelse ordentligt rent med rodanon.
så skal vi bare lige ligge der og tørre, og i mellemtiden tænker jeg at lave noget mad. Det er nok det mest kedeligste mad, jeg kunne finde på, men jeg havde bare virkelig meget lyst til at prøve de her gnocchier, som er sådan nogle kartoffelpasta-agtige ting, og jeg vidste ikke, at jeg havde fået en kødskud til, så det blev bare det her parmesan, jeg havde bare lyst til. Sådan her ser det ud efter at have tørret cirka 1,5 time eller sådan noget stil. Okay, så det er sådan her, det ser ud nu, og jeg må indrømme, at jeg ikke er helt tilfreds. Der er lidt for mange steder, hvor der slet ikke er noget farve, og nogle steder er der sådan lidt for meget sådan mærkelig farveblanding. Heldigvis ikke så mange steder, man ser det så tydeligt, men ja. Jeg tænker nu, at jeg tager de her to farver og propper lidt flere forskellige steder, sådan så der ikke er huller omkring det blå heroppe, og heller ikke er huller omkring det pinke. Og så prøver jeg i stedet for at lade det tørre på den her måde, mens det hænger. Fordi jeg har faktisk fundet ud af, at det her farve kan sagtens komme af gulvet, og at de her seriøst kun med vand, så intet problem. Oh no. Det er så det dummeste, jeg gør. I kommer da godt nok med på alle mine fejl her, hva'? Så hvis I skal til at lave det, så lader jeg min fejl forhåbentlig. Det var en dum idé, for nu glæder jeg det hele ned. For helvede. Skynder mig lige så, at jeg kan nå at redde farven. Og få alt det her maling væk fra gulvet af, så den kan ligge hernede igen. Sådan så farverne ikke bliver blandet sammen. Oh my god. Det er ikke fucking nemt, det her tøst. Så nu lader vi den tørre her, og drøb hernede. Det er blevet noget værre noget hernede. Jeg begynder at tænke lidt over, hvor pisse dårligt det er for kloakken og vandet og miljøet i det hele taget, at putte alle de her fucking farver ned i afløbet. Men too late, desværre. Så nu skal jeg bare hygge. Se YouTube-vlogs på fjernsynet og spise lidt frugt. Håb på, at den nogenlunde når at tørre, inden jeg skal i seng. Ellers så ser jeg lige en update i morgen, tænker jeg. Så stay tuned til i morgen. Jeg skal ikke tro, at jeg er sund og kun spiser frugt, for du nu er altså også kommet noget vin og brød. Er det søndag, og jeg skal arbejde 6 timer i dag, og selvfølgelig løber tiden fra mig, hvor det typisk. Men skynder mig lige at få noget makeup på, og så vil jeg lige vise jer jakken! Den er endelig blevet helt tør, og det virker altså ikke som om, at den smitter af. Jeg har prøvet virkelig sådan at smære mine fingre ind i det, men der sker ikke noget. Det smitter ikke af. Jeg ville gerne have haft, at farverne ikke fadede så meget ind i hinanden, men jeg synes stadig ikke, det er meget nice. Det er i hvert fald meget fint, at den har fået den her pastelfarve, som jeg ønskede. Sådan så, at når vi går ud i det kolde danske vintervejr, så føler man sig stadig lidt sommeragtig. Jeg elsker det. Jeg elsker pastelfarver, hvis I ikke har lagt mærke til det. Det er faktisk meget rart, når det er sådan lidt cropped. Det ser meget nice ud.
Den har fået lidt misfarvninger herover, hvor der er kommet lidt for mange forskellige farver i, men jeg synes stadig ikke, det er meget sejt. Den er i hvert fald ret fed bagpå. Så kan vinteren bare komme an, du. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my... Jeg har selvfølgelig ikke forklaret, hvad det er for nogen, jeg har købt. Jeg har købt dem her fra Panduro, og det skal helst være de der watercolor, fordi alt andet tekstilmaling, det er meget svært at få sådan et tie-dye watercolor look. Men man kan godt, tænker jeg, hvis man putter virkelig meget vand i. Jeg puttede også virkelig meget vand i den her. Jeg tror, jeg måske brugt 90% vand og 10% af det her maling. Og de koster 50 kroner per flaske. Så jeg har i princippet brugt 500 kroner på jakken, da jeg havde de her to i forvejen. Og også har brugt to af dem til mine bukser for et par måneder siden. Så dyrt er det jo egentlig heller ikke for en jakke. Specielt ikke, hvis man sammenligner med den her Saks Pots jakke, som jeg havde fået inspiration af, som koster 5.500, tror jeg. Så har jeg i princippet sparet 5.000 kroner, ikke? Så det er jo rimelig godt køb. Selvfølgelig er den ikke lige så flot, men jeg synes, det er nice, den er sådan lidt hjemmelavet og sådan lidt spraglet på en eller anden måde. Jeg håber, at I synes godt om den her video, og at I blev inspireret til at prøve noget tie-dye. Og måske endda også på en jakke eller en hoodie eller et eller andet. Jeg vil dog anbefale at bruge bomuld, da det var virkelig, virkelig svært at få det her farve på det her polyester, som jakken jo er lavet af. Men det gik, og det ser ikke ud til, at det smitter af, hvilket er virkelig fedt. Men husk nu at subscribe og like den her video, så bliver jeg mega, mega glad. Og så må I have en fortsat god aften.